Welcome to Kenya. Lasse Bosen er tilbage i Kenya for med egne øjne at se, hvordan kenyanerne har taget imod hans projekt. Første gensyn blev i det meget belastede område Matare. Altså, det giver lidt kuldegysning. Her har streethandbold været så populært, at næsten 40 børn hver uge kommer og leger med. Jeg er stolt over, at den tanke, vi har gået med i 4 år, det kan lykkes i sådan et område her, i de her miljøer. De grønne bolde har skabt glæde blandt børnene, og det er noget, der påvirker den danske stifter. Jeg har aldrig i min vildeste fantasi forventet at se, at der kommer en knæk på 5 år med en bold i en pose hjemmefra, og det er hans ejendom. Det er ikke kun blandt børnene, man ser begejstring for lejen. Through the game of handball, which is a game of social and interaction, I really love to see them smile, and that's what makes me happy. Det her, det er jo de udstødte. Er det? Ja, det er her. Det er et HIV-center. Det er noget af det værste gang slum. Og alligevel så er der mulighed for, at børn de kan komme og grine og være en del af noget. Og de er fælles om det. Så det er jo fællesskabet at give dem et lille luftrum og et smil på læben. Matare er blot et ud af 10 slumområder, der har været med i projektet. Men succesen her giver dansk optimisme. Og de kan tage fransk med dem. De får udleveret 4 bolde. Der er 40 børn. Altså, det fungerer. Altså, det er dybt imponeret over, altså, det må jeg sige.